Okay, squat leader, det er rimelig ringe. Det skal vi lige gøre. Ja, det er burkskud. Jamen altså, jeg blev skudt, fordi jeg ikke vidste, hvor de var henne. Jeg Det var vil så sige, måske det ikke så skide godt. Det når jeg gerne. Jeg giver dig kun ret. Jeg siger også, det er burkskud. Altså, jeg skulle have givet nogle bedre ord, det vil jeg gerne tage på min skud. Ja. Jeg tror bare, du skal lade være med at give ordre overhovedet. Smack. Bum. Hvad, Rasmus, jeg giver dig en ord, og du skal skide græld, så... Åh, oh, gud! Det er jo sådan lidt svært. No! Don't do it. Kan jeg lige spawne i min bil? Fuck. Der var en af fjenderne over fra B, der gik over mod C. Og jeg nakkede en af dem. Men så genoplevede han om lige for helvede. Spawn i min bil. Og over mod C, der er to. Lad være med at spawne i min bil. Jeg spawner ved dig, men ikke bilen. Spawner bare ved dig. Tak. Jeg vil bruge lidt hjælp. Ja. Der kommer en tank. Så er det. Squad leader, hvor er du? Jeg skal over en bil. For fanden! Det er da ikke særlig meget hjælp. Oh shit! Var det kampvognen, der lige pludselig holdt der? I don't know. Okay, jeg ser lige, om jeg kan heale dig. Det jeg kan se, det er en helikopter, der prøver at lande ned og lande oven på tanken. Mange tak, mange tak. Ah, stop. Hvor er jeg henne nu? Hvad gør vi lige med den kamp? Jo, ved D. D? Ja, der er nogle tanks, der er irriterende herovre. Det tager lige lidt tid, tror jeg. Det kommer måske lige om et par minutter. Hvad er den her? Jeg har kastet en granat på den. Fuck. Gade, kan du ikke lokke den ud? Han er hoppet ud af den. Han er hoppet ud af den. Okay. Shit, hvad laver den helikopter, mand? Den er jo fucking... Okay, han er ikke hoppet ud af den. Han er ikke hoppet ud af den. Nej, det ved jeg. Lok den ud, så kan jeg skyde den med den her standary rocket launcher. Prøv lige at nakke alle dem, der sidder her først. Ja, jeg fik den. Okay, og så kommer der en herover. Ja, jeg kan godt se ham på minimap. Au, heal mig. Jeg har dig, jeg har dig. Eller lige mig op, eller... Ja, ja, ref. Ja, ja. Det behøver ikke skal være så fancy det hele. Nej, det er det. Åh, han gemte sig. Der er en til ude på midten. Han løber over mod hans ven. Ah, shit. Over ved dig. Over ved mig. Op på taget. Op på taget. Op på taget, ja. Det er fandme meget. Men jeg kommer og tager de helikopter. Jeg spawner ved dig. Hold dig i liv. Au. Jeg fik ham ude i midten. Okay. Der er stadigvæk en på en af bygningerne. Au. Jeg kommer over til dig. Jeg prøver at nakke ham først. Er der godt nok kamp derovre, eller hvad? Ja, pænt meget. Han står på trappen. Ja, yeah, I know. Yes. Okay, jeg er død igen. Nej, come on, man. Er du også død, eller hvad? Ja. Jeg kunne ikke se ham, så... Ja, nej, jeg napper et fly. Ja, jeg spawner på dig. Så skal vi have D. Okay, der er allerede en, der skyder på mig. Jeg har bare ude med faldskærm derovre. Ja, jeg er med på. Det er blæret. Ja, det er det bare. Så går vi ind i kampen. Der er en lige der. Okay, nu bliver jeg så plukket i flyet. Eller, jeg holder mig fra de fly her. Det kører jeg aldrig. Nå, for helvede. Åh, teamer. Ej, bare skyde. Ja, jeg er død. Så er der en teammate. Lige bag ved fjenden, som dræber mig, så går han hen bare for at knife ham, i stedet for at hjælpe mig. En idiot, mand. Ja, jeg spawner ved dig, Gade. Yes. Hvad sker der, for de har sådan nogle gode spillere og mega høj point? Men det er alligevel også der vinder. Åh, det går ikke godt, der. Awesome. Så har vi det nu. Ja, vi tager en højere om her. Jeg er 160 meter væk. Og det? Awesome, awesome. 140. 120. Okay, huset er også bare helt væltet nu. Ordren, det er, at de holder i sikkerhed indtil videre. Tak. God ordre. Ordren er, at de vinder. Ja, nemlig. Det er ikke for sjovt, det her. Ej. Det sker så bare af, det der. Hvem blev taget henne fra? Stod han deromme? Nej. Ja, jeg skal have en siden. Han stod ved den der standard i rocket launcher. Han er oppe i en af bygningerne, Burk. Jeg spawner ved dig. Og nu går du bare lige frem, så flere lige her. Så jeg kan bare gå frem. Du har en rocket launcher, du kan smadre en af bygningerne. Hvor fanden? Jeg ved sgu ikke, hvilken bygning det er. Prøv at bare styre den.
Nej, B skal der en, men... Ja, jeg fik ham. Nu tager de også B. Lægger lige noget min, altså. Nej. Ja, det hjælper sgu da ikke med B. Hjælper med D. Som dårlig. Der er en kamp med B, jamen jeg lægger lige nogle miner. Jeg går mod B A. Eller C, eller whatever. Hvem? Jeg kommer også til. Ja, der er ikke der kommer to fjender op til B. B, okay. Ja. Jeg kan godt se, at du er i en ildkamp derovre. Shit. Jeg fik ham med en granat. Ja. Jeg fik to med en granat. Nice. Ja, du er i sikkerhed. Ja, fuck det. Nu har jeg trykket. Løb. Okay, jeg går op ad imod C. Jo. Hey, I fik taget D. Ja. Selvfølgelig gjorde vi det. Jeg havde jo squat leaderen med mig. Ja, det er derfor, det overrasker mig lidt i 2D. Åh. Oh. Okay, nu er jeg ved at dø. Det er fandme vores stund. Okay, han jamen, skyder mig, ham der. Hjælp mig. Lige neden for at se, der ligger jeg. Ah, jeg er død. Vores squat-lyder kan jeg høre den hele tiden. Vi spawner bare ved B. Før de tager den, selvfølgelig. Der er rimelig mange ved C, nemlig. Ja. Vi spawner ved dig, gade. Okay. Hold da kæft, der er jeg skal findes. Jeg skal lige redde, når team leader har en squat leader. Åh, åh, åh. Okay, så redde mig. Jeg skal sgu ikke redde nogen. Du døde sgu også. Nå. Det var da træls. Jeg skulle ikke have reddet dig så. Prøv at se, du bringer kun uheld, Jonas. Nej. Der skal man træffe sin egen beslutning. Ja, det er fint, squat leader. Jamen, er det ikke dig, der skal give os? Jo, men jeg gav dig ingen ordre på den der. Jo. Nej, det var bare sådan, go fuck yourself. Det viser da bare, at du kunne komme lige langt. Jeg fik ham. Ja. Hvorfor kan jeg ikke? Sådan. Der er en sniper, jeg havde. Jeg kunne ikke gøre det. Jeg er død. Åh, det gør jeg også. Am. Nu på, fan. Iskos. Det er pisse det, ja. Ja. Han nakker mig 5 gange. Jeg kan lige nå at spore på B, inden den bliver taget, forhåbentlig. Ja, jeg nåede lige. Nu skal jeg sætte mig bare. Det gør os. Gotta represent. Nu kommer der en kampvogn, tror jeg. Så er det vældig. Jeg ved det ikke. Fuck. Okay. Hvor fanden dør han ikke? Jeg ved det ikke. Jeg... Nu kommer du også en fint i helikopter, men ah, great. Det er jo tæske lækkert der. Ja, det vi kører med. Fuck, jeg er død. Den her helikopter er ikke dejlig. Nej, det er den ikke. Det er den just ikke. Sætens. Spawner på dig, Agade. Ja. Har vi stadigvæk B, eller er den officielt taget? Den er taget. Ej, okay, vi er ved at få den tilbage igen. Prøv på det. Jeg vil lige godt prøve. Nu døde jeg sgu igen. Kan du leave mig op? Ja, jeg prøver. Så. Ja, go. Yes. Sådan. Okay, jeg skal lige i sikkerhed. Jeg bliver virkelig bare ved skudt fra alle sider og kender. Der er stadigvæk nogen over ved C, der prøver at dræbe mig og sådan noget videre. Ah, shit. Så hvis ham der, Esko, han går stadigvæk rundt og rever alle sine venner, så vi skal bare dræbe dem alle sammen, så de ikke kan ref hinanden. Ja. Squat leader, hvad fanden laver du? Du står bare og kigger ud over horisonten. Det er samme flot udsigt, der er. Ja, jeg fik ham. Ah, der er en til hans venner. Ah, please, lad dem nu ikke ref hinanden, drengen. Kom nu. Dræb dem for satan, de er lige ved fladet. Hilde mit våben, det skyder kolen nu. Jeg fik den ene af dem. Okay, ja. Ham den anden han får mig. Ja.
Fuck. Det er ham der Hesker igen. Nej. Hader ham fyren. Jeg gik level 16. Hate that guy. G-set. Skal jeg tage flyet? Nej.